Sådan opretter vi en ny kunde i ArtPilot. Du klikker på kunder. Du klikker på tilføj ny kunde, og registreringsdatoen fremgår her. Vi skriver kundens navn ind, og der kan være en attention person, hvis det er ønskeligt, adressen, og hvis adressen er længere end en linje, kan man fortsætte med en adresse 2, og man kan skrive postnummeret ind, by, man vælger land, og hvis det er et firma, vedkommende er tilknyttet, så kan man skrive firmanavnet på her. Og hvis kunden har særlige betalingsbetingelser, kan man skrive det ind her, f.eks. 7 eller 14 dage fra faktureringsdato. Kundegruppen er vigtig. Der kan man skrive den kundegruppe ind, som vedkommende tilhører. Og vi kan sige gem. Så kan man skrive forskellige telefonnumre ind. Og ligeledes kan man skrive kundens e-mailadresse ind. Både privat og firmamæssigt, hvis man har lyst til den. Hvis kunden samtidig køber kunst for mere end 50.000 kroner, enten på én gang eller i løbet af en kortere periode, skal man skrive kundens CPR-nummer ind. Hvis kunden køber for en virksomhed, skal virksomhedens CVR-nummer skrives ind. Dertil kommer også, at man skal have fotoidentifikation. Derfor tager man et foto af kundens pas eller kørekort. Vi vælger i det her tilfælde mit kørekort, og så siger man gem. Virksomheder, som køber over 50.000 her og nu eller over en kortere periode, skal også opgive virksomhedens retmæssige ejer. Og det kan være i form af et impressum eller lignende. Og ligeledes skal galleriet lave en risikovurdering på pågældende virksomhed, så det skal også ligge i vores arkiver. Alt sammen placeret under filer. Vi siger gem og luk og fortsætter. Ligeledes kan man skrive kunden ind som modtager af galleriets nyhedsmails. Det kan fx foregå der, eller hvis man har en firma-e-mail, kan den skrives ind her. Hvis kunden også har en tilknyttet hjemmeside, kan den skrives ind her. Ligeledes kan man skrive bemærkninger ind, og hvis man er flere i galleriet, så kan det være en fordel at skrive initialer, og for eksempel en dato for oprettelse af denne note. Og efterfølgende kan vi gå videre til CRM-delen, hvor man for eksempel kan skrive ind, hvis kunden har en særlig interesse i en af kunstnerne. Det kunne jo så være Henrik Kleppe. Så tilføjer man denne kunstner. Senere man kan tilføje andre kunstnere ligeledes, som kunden også kan være interesseret i på sigt. Det er også vigtigt, hvis man har flere gallerier, at vedkommende er tilknyttet et af gallerierne. Det kan fx være galleriets afdeling i Berlin eller i København. Så kan man gå ind og klikke deraf. Hvis også kunden har brug for at låne kunstværker hjem i udvalg, så kan man ligeledes klikke kunden af som lokation. Vi siger gem. Kunden køber efterfølgende kunstværker, og det vil så fremgå her, hvilke kunstværker der er købt. Journaler. Det er et område, som bliver brugt, således at man hele tiden kan gå tilbage og se, hvilken kontakt man har haft med kunden efterfølgende. Og nu kan man så se, at kunden er oprettet i systemet. Hvis kunden efterfølgende har et behov for at få et værk af en kunstner, som endnu ikke er produceret, kan man tilføje vedkommende på en ønskeliste. Vi siger for eksempel vælg kunstner, og i dette tilfælde venter man så på et billede af Henrik Kleppe. Man skriver for eksempel en note, der hedder kunden ønsker et stort maleri af kunstneren, gerne formatet
160 gange 200 cm. Og nu ligger så kunstnerens ønske inde i ønskelisten. Og man kan gå ind og delete ønsket, når kunden har fået sit ønske opfyldt. Det skal bemærkes, at denne ønskeliste senere vil komme til at optræde under kunder og ønskeliste. Salgsfakturer, det er de faktureringer, som kunden har haft efter oprettelsen. Dermed har vi oprettet kunden fuldt ud, og vi siger gem og luk, og vi er klar til den næste kunde.